Her ser du, hvordan man med en hjælper forflytter borgeren længere op i sengen. Hej Marianne, vi skal der længere op i sengen, så hvis du bukker højre ben og tager fat herover, så anlægger jeg lige noget glidestykke under dig. Og jeg fodrer det lige en ekstra gang, så jeg lægger det op til din rygsøjle. Her, og du kommer på plads igen. Og hvis du bare tager fat herover, så kan jeg lige få glidestykket ud. Bare kom tilbage igen. Hvis du bukker begge ben nu, så kører jeg lige sengen enden op her, så du bedre kan sætte fra. Okay. Og så løfter du hovedet og sætter fra, så langt du kan. Tak for det. Og kom ned igen. Og hvis du bukker højre ben og tager fat herover, så fjerner jeg glidestykket. Og det gør jeg ved at tage fat i det nederste og trække diagonalt på borgeren. Tak. Her ser du, at man med to hjælpere forflytter borgeren længere op i sengen. Hej med Anne. Hej med Jan. Hej. Vi skal lige have dig højere op i sengen, længere op i sengen. Så vi starter lige med at få lagt om på siden. Så jeg lægger hånden ind under hælen og drejer dig ud her som en frø og kører dig over til Steffen. Og lægger din arm over til Steffen. Og så hjælper super at komme op på siden. Flot. Jeg tager glidestykket og folder det dobbelt igen. Lægger det ind til Mariannes rygsøjle, og vi lægger Marianne ned på det. Og jeg lægger, placerer min hånd ind under hælen, og så kan vi glide dit ben stille og roligt ned. Og så skal du se, Marianne, så folder jeg lige, bøjer jeg lige dit ben op her, sådan, så Michael lige kan holde der. Og så må du meget gerne tage fat derovre, ja. Og så kører jeg det lige ud her. Det er fint, du må meget gerne komme tilbage. Sådan. Så tager vi lige et glidestykke til. Og det glider vi lige under dine fødder, Marianne. Sådan vi lige kan bøje dine ben en gang her. Sådan der. Og så kører vi benene op. Der. Og jeg fjerner lige glidestykket. Og her husker vi lige at køre hælen ud til siden, så vi ligesom låser. Ja. Og så tager vi lige lagen op. Og folder ned. Og låser dine fødder, så de ikke smutter. Og Steffen, hvis jeg holder, så kan du gøre det samme. Og så lægger vi lige lagen ind under her. Der. Og så skal vi længere op, så du trækker så meget du kan, og så kommer vi længere op. Jeg trækker lige det her ud. Og igen har jeg helt neden, hånden ned under helt. Og så skal vi lige have det om på siden igen, så jeg kan få glidestykket ud. Så jeg skal du se. Hjælper lige med at bukke benet her. Og du så tager jeg lige fat her over ved stol. Det er fint. Og jeg trækker det nederste ud. Diagonalt. Og vi tipper det ned igen. Så kommer du tilbage på ryggen igen. Og jeg flytter lige dit ben ned. Jeg har hånden ind under hælen. Og lægger det på plads. Ligger du godt?